Okay, Jeppe, vil du have en god intro nu? Okay, er du klar? 3, 2, 1. Hej, så startet. Velkommen til den her sindssyge League of Legends video. Fæstnæben er kun at tabe subscribers, så nu har I kraftedeme bare med subscribe! Jeppe. Jeg løb bare, så lige pludselig kigger på den egen chat, så ser jeg bare sådan noget. Kasser, drenge! Så er der Jon! Ja, mand! Hold tæt! Vi kan ikke! Men det går ikke, fordi... Fuck! Jeg fik et kill. Jo, Sarah! Åh, oh, jeg har fået virkelig mange af dem. Må jeg lige en 10 sekunder? Han er stuck. Nej. Nej, jeg fik gold! Okay, klar? Okay, ind, nu. Han er der. Altså, det er dig. Ja, stå ind i midten af dig. Det ikke har noget... Shit! Nice, good job. Oh shit. Lækkert spil. Det er Mac triple kill, det kommer nu. At least. Go Frederik. Flasher ind i det. Han flasher lige ind i det. What the? Sådan! Oh! Du sagde det jo. Holy shit. Oh, Zimo! Fremlig tit! Holy shit! Fuck! Diana er her. Okay guys, vent på mig. Shit. Nej, jeg mistede alt mit ult, nej. Jamen det er fint, prøv at se. Jeg ulted dig, Jon. Eller Frederik. Jeppe, der er Anders. Jeg gjorde ikke. Holy shit. Boom! I got this! Good job, guys. Der er kun Timo tilbage. Kom nu. Okay, Jon, jeg flasher ind på ham. Okay. Men han siger ikke drengerøv, han siger bare drenge. Holy moly. Man. Later. Nej, hjælp. Jeg kan ikke gøre noget. Forstår, I forstår ikke kød. What the fuck? Holy moly, man. Jeg kan alt, man. Du kan alt, Manny. Ja, yes, sgu det. Synes, er det ikke for varmt, for det med, hvad jeg skal på? This is by the way. Hvad så, man? De er alle sammen kommet. Holy moly, man, jeg er en gud. Outplays. GG. Nå, victory. Jeg photoshopper victory ind. Kan I ikke alle sammen juble? Woo! Sådan, Michael. Nemt. Easy win.